Hej, og velkommen til God Stil TV. Vi har først snakket meget om god stil, når man skal score og lave damer. Men vi snakker mere om det. I dag vil vi lave det ultimative, nemlig at score en dame og lave hende uden at sige et ord. Der er meget få, der kan gøre det her i verden. En af dem, det er Peter. Vil du med hjem og knip? Godt lavet, Peter. Aldrig set før. Følg med næste gang, hvor vi laver noget helt nyt.